halvlang dag. Ja, det er en lang dag. Ja. Jeg forstår ikke de øvelser der. Jeg er småtræt. Nej, jeg ved, jeg er faktisk også lidt usikker på den her dagsorden her. Jeg tror, havde været mig, der var ledet, så har jeg nok gjort det lidt anderledes. Ja, jeg synes, der er langt til den der billede, den er færdig. Altså, øvelserne har været super fede. Altså, det der med lige at få hjernero og lige få dejligt. Ja. Tænker du ikke? Nej, ja. Nå. Nej, jeg står ikke mening med det der. Jeg har... Nå. Hej. Velkommen tilbage fra pause. Håber, I har fået strukket benene lidt om på en lang dag efterhånden. Jeg vil starte med at sige tak for jeres engagement indtil nu. Det har været en fornøjelse at holde temadag sammen med jer. Og her, det sidste punkt, vi er nået til på dagen, og det er en evaluering. Jeg vil meget gerne evaluere dagen sammen med jer, sådan så vi forhåbentlig kan få de vigtigste budskaber frem for dagen af. Så jeg vil gerne stille jer et par spørgsmål, og I får et par minutter til at reflektere over det. Og det første spørgsmål, jeg gerne vil stille jer, det er, hvad har været en særlig pointe for dig, hvis du tænker tilbage på dagen i dag? Dagen har været fint nok. Jeg synes, programmet det har været forvirrende. Og nogle af øvelserne, jeg synes, det er lidt platte. Okay. Tak på. Det vil jeg gerne høre noget mere om, da det jo netop er vigtigt, at det vi laver sammen, det er relevant for jer i jeres hverdag, og det er jo jer, der kender den bedst. Så vil det være okay, hvis jeg stiller dig nogle spørgsmål for at få en fornemmelse for, hvad du har øje for her? Det kan du godt. Ja. Kan du sige lidt mere, hvad du tænker på, når du siger, at det har været forvirrende? Jeg tænker bare, at man ikke kan bruge det til noget. Okay. Det kunne også være relevant at høre lidt mere om, hvad det er, du har blik for. Men inden vi gør det, vil det så være okay, hvis jeg lige hører, hvad de andre eventuelt tænker? Jeg synes, det har været brugbart for mig. Altså, jeg synes, det var en god øvelse, og jeg har været pjattet med det. Altså, det har været godt. Nu er det jo sådan meget forskelligt, hvad vi tænker som brugbart. Så kan du sige lidt mere om, hvad du tænker, at der har gjort dagen brugbar for dig? Ja, altså jeg synes faktisk, at det har været et enormt trygt rum at være i. Altså det har været rart. Det har været rart at høre om mine kollegaers perspektiver, og det var en fed måde, at vi lavede den her undersøgelse på med psykologisk tryghed, hvor at vi var rundt og var ude og skulle gå over i hjørner og sådan. Altså det gav en god følelse af sammenhold. Altså jeg fik et godt blik for det. Og så synes jeg, de faglige oplæg, altså de var gode. Altså de ramte rigtigt. Jeg glæder mig til at komme i gang med at bruge det. Fantastisk. Tak for den indsigt, Troels. Kenneth, hvad tænker du? Jamen, jeg synes faktisk, at du brugte for lang tid på den her undersøgelse her, og jeg synes faktisk godt, at du kunne styre den bedre. Jamen, tak fordi du siger det, Kenneth. Og det vil jeg gerne høre noget mere om, da det er jo vigtigt, at det vi laver sammen igen, det er relevant og det er meningsfuldt. Og det er jo ikke sikkert, at vi kan få det, som du gerne vil have det. Men min erfaring siger mig, at det er alligevel relevant at bruge lidt tid på dine perspektiver. Så er det okay med dig? Det er fint. Ja, det er fint. Hvad er det især, du tænker, at du gerne vil have løsninger på? Altså, jeg synes, vi havde for meget sniksnak og faktisk for lidt løsninger. Okay. Og hvad var det især, du gerne ville have løsninger på? Jeg synes, vi brugte tiden på meget sådan noget ukonkret snak og for lidt løsninger. Okay. Hvis du nu tænker på sidste gang, at vi holdt møde, var der så noget, der kom lidt tættere på det konkrete, du gerne vil have noget mere af? Jeg synes, at sidste gang, der var der mere styr på det, fordi der var sådan nogle korte punkter på dagsordenen. Men nu er det her, det er jo også temadag. Det er jo det. Ja. Okay, så det er noget af det, du tænker, og også tak for den overvejelse. Og hvis I alle skulle nævne en ting, som står frem for jer i dag, hvad kunne det så være? Altså, jeg synes, det har været rart at få styr på vores ABV og på vores handleplaner. Ja. Så jeg kan få lavet den her mappe. Ja. Ja.
Altså, jeg synes bare, det har været rart at være her sammen med jer, altså at få lært det har været rigtig fedt at lære mine kollegaer at kende. Altså, det har været vigtigt for mig. Mm. Ja. Mm. Jeg synes, at oplægget faktisk har været rigtig godt. Og så synes jeg, det har været konkret og brugbart i arbejdet med vores komplekse målgruppe. Ja. Ja. Altså, jeg synes også, det har været en spændende proces at være i sammen med jer. Jeg synes, I har været ekstremt modige og deltagende, ikke mindst. Og jeg tænker, at vi har fået hul på nogle meget vigtige emner i forhold til vores arbejdsmiljø. Og noget, vi kan arbejde videre med. Jeg tænker også at spørge jer, hvilken inspiration I har fået til vores videre arbejde med det her tema. Vi har arbejdet med psykologisk tryghed i vores tilbud. Og så også med udgangspunkt i alle de ønsker og idéer, der er sådan poppet op i løbet af dagen, og som vi har været omkring. Hvordan ser det ud lige nu? Hvordan tænker I, vi kan komme videre? Jeg glæder mig til at få den her bevægmap færdig, det må jeg sige. Ja, også mig. Altså, noget af det, som, hvor jeg virkelig har kunnet mærke jer som kollegaer, hvor jeg tænker, der løfter vi noget sammen, det har været det her fællesskab, hvor vi har været, hvor der har jeg følt trygt. Så jeg vil personligt arbejde på, hvordan er det at kommunikere, hvordan gør jeg mig tilgængelig omkring det. Og så vil jeg rigtig gerne, så tænker jeg, at det her med, at vi lige er grounded sammen, at vi mærker os selv, det tænker jeg, det er vigtigt. Så jeg tænker egentlig, at jeg vil tilbyde at stå for en grounding-øvelse til vores næste personalmøde. Sådan noget, så vi har noget fælles i det. Ja, er det mig? Ja. Jeg synes, at dagen den har rystet os bedre sammen faktisk, og så har den egentlig også givet mig mere energi, selvom det faktisk er sidst på dagen her. Mm-hmm. Ja. Det lyder godt. Tak for det. Og så vil jeg egentlig slutte af også med at sige tak for jer. Jeg synes, det har været en meget, meget spændende og givet i dag, og jeg ser allerede frem til vores næste møde. Også netop for at se noget af alt det, vi har fået fremlyst i dag, og bringe det i praksis. Og så skulle vi selvfølgelig også gerne have vores handleplan færdig, ikke Borg? Den mødes vi med snart. Så tusind tak for i dag. Det har været en fornøjelse. Mange tak.